Tak til Margit og Rommel. Tak skal I have. Har man lyst til at høre mere, så foregår det i morgen på Esken i Anholtsgade. Ja, klokken 10. Klokken 10. Du sidder med en guitar, du sidder med et keyboard. Alligevel så lyder det utrolig fremmed for os, der har en europæisk kulturbaggrund. Hvad er den store forskel på europæisk og arabisk musik? Faktisk, det er forskel, det er lige præcis som det er forskel mellem det hele musik i verden. Så, men hvis vi skal snakke om musikalsk, så vi ser om det er nogle forskel, for eksempel med skala, struktur. Ja. Okay. Kan du give et eksempel? For eksempel, hvis vi ser i arabisk, europæisk musik, for eksempel, hvordan handler det med, vi ser G-mål, for eksempel. Ja. Ja, så i europæisk musik, der bruger den slags, for eksempel, improvisation. Ja. Okay. Så det samme skal vi skal se på arabisk musik, også på G-mål, okay? Men det skal blive helt andet. Ja. Ja. Er der forskel på ny og gammel arabisk musik? Altså er det en anden form, man bruger nu, eller som I spiller nu? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig gammel musik i hele verden, der er forskel end moderne musik. Ja. Okay. Så der kan man mere hurtigere rytme, okay? Og det kan man også, det bliver mere glad. Det er mere glad musik. Det er mere glad musik, ja, det er præcis. Triste sange i gamle dage. Ja, i gamle dage, der snakker meget, der snakker meget om nogle dårlige følelser kommer fra den første kærlighed, eller nogle problemer, okay? Ja. Men nu, for eksempel, den nye generation, der vil meget gerne danse, okay? Mere end der vil gerne lytte, okay, til musik. Okay. Så, vi når desværre ikke mere. Tak skal I have. Ja. Der er Arabian Jam, som Margit og Rommel kalder deres musik, i Esken, eller på Esken i morgen kl. 22. Og I kan finde flere oplysninger om, hvad de aarhusianske musiksteder har at tilbyde på Tekst TV fra side 800. Og vejret i det kommende døgn. I nat 10-15 grader fortsat skyde, jævn til frisk vind fra sydvest. I morgen skyde og regn med jævn til frisk vind fra sydvest og syd. Hen under aften drejer vinden, og det klarer noget op. Dagtemperaturer mellem 7 og 21 grader. Vi er her igen i aften med de sene nyheder kl. 23 og til sædvanlig tid i morgen kl. 17.50 på gensyn.